også bare lige op for at sige hej. Vi er ikke sådan rigtig gået i gang endnu. Det er et mærkeligt sted, du sidder. Du kender hende. Er I kærester? Er du okay? Der er mangler to pladser der. Det er lidt irriterende. Jeg fik at vide, der var udsolgt, men okay. Sådan kan det være. Jeg fik sklerose, da jeg var 22 år gammel, og da jeg fik det, så sagde min læge til mig, det du lige hurtigt skal vide om den her lidelse, Oliver, det er det typiske lidelse, kvinder over 40, de får. Så tænkte jeg, okay, så ved jeg ikke, hvem jeg er, tror jeg egentlig, men... Så skete der det ret vanvittigt, da jeg blev 29 år gammel. Jeg fik en form for lille bitte tillægslidelse, noget, der hedder trigeminus neuralgi. Da jeg fik det, så sagde min læge til mig, det du lige hurtigt skal vide om den her lidelse, Oliver, det er det typiske lidelse, kvinder over 50, de får. Jeg bliver lige bare rigtig bange for næste, og jeg siger, jeg er simpelthen så ked af det, Oliver, om du har fået kraft i livmoderen, altså. Ha' en god dag, mand, altså. Men når man har sklerose, man er typisk medlem af Skleroseforeningen, og de laver vildt mange fede arrangementer for os kvinder. Ja. Jeg blev inviteret af dem til en form for fest i et forsamlingslokale i Valby, hvor vi skulle feste sammen og skleroseramte. Fantastisk arrangement. Jeg kommer ind, møder en ældre dame, der går med stok, mega synd for hende. Hun tager et par skridt, taber stokken, vender sig om og kigger på mig, som om jeg skal hjælpe med at samle den op. Og så kigger jeg på hende og siger, det var godt nok ærgerligt. Vi har alle sammen sklerose herinde. Så den stok, den er nok bare mistet. Ha' en god dag, og så flytter du ligger i vejen. Vi andre skal feste, mand. Det er pikke irriterende. Men måden jeg sådan helt til at starte med fandt ud af, at jeg havde sklerose, jeg lå og tog en lur hjemme på en ekskærestes sofa. Vi var kærester på det tidspunkt, ikke sådan, jeg presser mig helt åndssvælt meget på. Kan jeg sove her? Nej, hvorfor er du egentlig også på min sofa? Det var lidt hurtigt. Så vågner jeg op, og så kigger hun på mig, hvad jeg vurderer med sådan ret vilde øjne, og så siger hun, hvad er det, du kan med øjet? Jeg kan ikke noget med øjet. Så jeg rejser mig op og løber ud i spejlet og kigger, og så kan jeg se, mit ene øje sidder fast i midten, mens det vibrerer frem og tilbage. Og står bare og kigger på det hele vanvittige scenarie, og tænker, fuck, hvor er det vildt, det jeg kan med øjet. Altså, det er helt vildt. Ja, okay, god, kan jeg mærke. Så røg jeg på hospitalet for at vide, du har sklerose, Oliver, det er simpelthen det. Og det eneste, jeg kendte til det, der om, det er Stephen Hawkins, kan det om. Jeg tænkte bare, fuck, mand. Nu bliver jeg vildt klog. Åh, men altså. Jeg blev inviteret per mail af Skleroseforeningen til et form for kapgangsarrangement. Det er nok den mærkeligste mail, jeg nogensinde har fået, tror jeg. De ville have, at vi skulle gå kapgang og stærke kvinder ned igennem Klostrup Torv. Og de har valgt at navngive mailen, You Go Girl. Altså, hvor det bare går op for mig. Jeg tror slet ikke, jeg er en stærk nok pige til at med alligevel, altså. Jeg er også funk-orange-menneske, så jeg smadrer hende med stokken fuldstændig, mand. Og hun gik mærkeligt, når hun gav den gas. Jeg blev indlagt på Klostrup Hospital, fordi jeg skulle have noget rigtig stærk medicin. Og da jeg kommer ind på stuen, så til min store overraskelse, så er det ikke en alene stue. Og jeg er rasende, ligesom jer. Jeg har lige fået sklerose, hvor meget med ansignitet skal man bygge op for at bo på alene stue? Så kommer jeg ind til en dude, der hedder Gert. Hej, jeg hedder Gert. Jeg har været i 8 dage. Okay, Gert, det gider lukke røven, mand. Altså, jeg er sgu alene jo. Så fortæller Gert lige hurtigt over noget flydende kost, vi får serveret, at han igennem hans lange, lange liv har haft 8 blodpropper og har nu fået sklerose. Altså, det må jeg indrømme, der bliver endnu mere rasende. Jeg løber ud på gangene, fordi jeg er den eneste af os, der stadig kan. Altså, hvor meget mere ansignitet skal Gert bygge op for at bo på alenestue? Altså, er det med jer her? Men vi var der i 15 dage sammen, og Gert, det var ret intenst egentlig, og... Så fortæller Gert mig lige hurtigere, igennem hans lange, lange liv, der har han taget tonsvis af uddannelser. Han er på uddannet smed, og så er han ufaglært kok. Så stopper han egentlig der. Hvis det ikke var, fordi han var 78 år og brændende af dø, så havde jeg ikke nænd at fortælle om ufaglært kok, ikke som sådan en uddannelse, Gert. Vi er alle sammen ufaglært kokke. Ufaglært læge, hvis man har brugt plaster på et tidspunkt. Det er så fucking dumt, sagt Gert, men du er dummere! Dumme, Gert.
I samme omgang, der var derinde, skulle jeg taget sådan en prøve af sådan noget spinalvæske op for hjernen, hedder det. Det er, som jeg forstod det, det væske, der beskytter hjernen, løber ned langs ryggraden. Hvis der er en læge herinde, lad være med at uddybe, det er min historie. Måden, de tager en prøve af det på, er, at de tager en nål på størrelse med en lille bil tismand. Stikker ind imellem rygvivlerne på dig, mens du ligger i underbukser i fosterstilling på en briks. Håber jeg meget, alle skal. Jamen ellers er det den mærkeligste læge, jeg har, der sådan ligger lige op på briksen. Det skal være underbukser. Du er en flot fyr jo, altså. Jeg håber meget, alle skal. Jeg ligger der, jeg har min storebror med at holde mig i hånden, fordi jeg er skide bange. Og så begynder lægen at stikke, og han stikker forkert første gang, anden gang, tredje gang og fjerde gang. Og der begynder at bløde ryggen på mig, der bliver rasende. Siger du overhovedet læge, eller hvad? Nej, ufaglært! Lige pludselig banker det på døren, en ny læge kommer ind, og 7 sygeplejestuderende, de vil gerne overvære det, og jeg er et stort menneske, så derfor sagt, ja, det må I godt. Jeg tror faktisk, det er min storebror, der siger, ja, det må I godt. Det første en af de der sygeplejestuderende gør, det er, at hun smider et håndklæde hen over røven på mig, som jeg tænker, mærkelig service. Man er også meget rart, jeg frøs. Og så begynder lægen at stikke igen, og han stikker nu forkert 5. gang, 6. gang og 7. gang. Og lige pludselig rækker den nye læge hånden op og siger, skal jeg lige prøve en gang? Og der er vi alle sammen sådan, ja, det må du godt. Dejligt, du melder dig på banen. Hun rammer rigtig i første forsøg, der er helt euforisk stemning, for alle andre end mig er blevet stået i ryggen. Alle går ud, min storebror bliver tilbage, og så kigger han mig dybt i øjnene og siger, Oliver, nu skal du ikke tage det alt for ilde op, men du ved, grunden til, at du vil kaste det der håndklæde ind over røven, og den første læge nok havde svært ved at ramme, det er fordi, du har et kæmpe hul i dine underbukser, og din klunker hang ud. Vi var der i 15 dage sammen og agerede. Det er fandme, man bliver nærmest venner, ikke? Du ved, og altså, vi ligger på et tidspunkt inde på stuen, mig og Gert, og så kommer der en sygeplejerske ind, der hedder Louise. Hun er sådan klart den lækreste sygeplejerske, når mig og Gert arrangerede dem. Og ja, Louise, hun er fucking lækker. Og så tager hun nogle blodprøver og går ud, og så læner Gert sig sådan lidt klam tæt over til mig. Der er mange, der ikke lugter så godt derinde, og Gert er klart en af dem. Og så siger han, hold kæft, hende der Louise, Oliver, hende vil jeg fucking godt, du ved, knæb, ikke? Så jeg holder op, Gert, mand. Du er 78 år. Kan du overhovedet stadig, du ved, få den op? Og så læner han sig sådan endnu tættere over til mig, som om han er sådan min onkel, der skal sige det sidste på hans dødsleje. Og så siger han, noget du skal vide, Oliver, det er, hvis man rigtig gerne vil, så kan man godt. Det er så klamt, og så livsbekræftende på samme tid. Det er bare en gammel mand, der er et voldende unge pige, men alligevel sådan, ej, er det det sidste, du vil sige, Gert? Din gamle, klamme mand. Ja, det er skønt. Jeg fik en mail fra Skleroseforeningen, om de manglede indsamlere mere end nogensinde før. Og jeg må indrømme, som sklerosepatient og betalende medlem af Skleroseforeningen, jeg regner med at blive fritaget. Men det er ikke noget, man ser til nogle andre indsamlinger. Man ringer ned til Ghana. Hey, hvad så, Ghana? Her på mandag, der holder vi en lille indsamling. Kunne du tænke dig at tage en raslebøsse og gå lidt rundt i nabolaget? Jamen, så ville Ghana da også være som, det skulle da også, I skal hjælpe. Ja, ja, Ghana, men du kan vinde en bil jo. Altså, ikke? Nå, tænk dig om, mand. Jeg tog ud og samlede ind, så jeg kan regne med, hvor fattigt det ligesom virker at samle ind til sig selv. Nå, det der med at banke på hos nogen og være sådan, hej, jeg vil høre, om I havde en mønt til mig. Altså. Heller ikke, når jeg ser nogen andre steder. Min storebror er ordblind, vi er en uheldig familie, og jamen, jeg har aldrig hørt, at han har fået en mail fra Ordblindeforeningen, om de manglede indsamlere mere end nogensinde før. Det har jeg ikke. Det giver måske meget god mening, at I ikke sender mails ud, men ellers, du ved, ja, lige tænk over det. Jeg startede for et års tid siden med at optræde om det der med at have sklerose, og jeg skulle tage lidt tilløb til det. Det var faktisk en lidt stor ting for mig. Jeg ved ikke, om I kan sætte jer ind i det. Og da jeg sådan ligesom begyndte på det og sige, at jeg skulle lave det her show til folk, jeg optrådte for, så oplevede jeg, at der var rigtig mange publikummer, der ligesom kom op til mig efter showet og sagde, altså har du seriøst sklerose? Og jeg havde lidt sådan, selvfølgelig
har jeg sklerose. Hvor ville det være vanvittigt at lave et show og turnere land og rige rundt og optræde med en lidelse, jeg ikke har. Altså lige umiddelbart kan jeg ikke komme på noget mere vanvittigt. Men det fik mig også lidt til at tænke, hvis folk alligevel tror, jeg lyver. Nå, men jeg mener bare, som komiker kan godt være ret svært at finde på nyt materiale. Det, jeg prøver at sige med det, er, jeg håber virkelig, I køber billet til mit show næste år, der hedder Cancer Comedy, hvor vi virkelig skal lege. Vi hygger os på. Jeg begyndte at optræde med det der materiale, og jeg havde sklerose, og ja, den første store scene, jeg sådan, tror, jeg lavede det på, det var, jeg optrådte i Zulu Comedy Gala sidste år, og sådan comedy show, og jeg optrådte om, jeg havde sklerose, det var første gang, jeg sådan, ligesom sagde det højt, og jeg fik rigtig mange søde beskeder fra folks hjælpere, og ja, det var fedt, de ligger og skrive dem for mig, og jeg fik også en enkelt hadbesked, fra en fan er det nok ikke. Men i hvert fald en person, der havde forvildet sig ind på min fanside. Og beskeden starter egentlig meget fint med, kære Oliver. Og så skal jeg ellers love jer for beskeden, den tager fart. Din fede nar. Din fucking idiot. Dit stand-up lort om sklerose er så langt ude. Der er så mange, der ikke kan trække vejret, køre kørestol. Intet selv. Lad os håbe, du ikke ender der. Tak. Og så slutter beskeden med at skrive, min lange mand saluterer dig, som er kreativt, saluterer, svært ord, nu ved jeg ikke med jer, jeg slutter op. Og det viser sig, hun kan ikke lide mig, det er simpelthen det, der er med det. Men jeg kan huske, jeg fik den der besked, og jeg tænkte sådan, skal jeg svare på det, skal jeg ikke svare på det, og jeg endte med at slette den, så jeg gider ikke det der, og... Men det fik mig også til at tænke lidt efter, fordi det gjorde lidt ondt. Så tænkte jeg, jeg synes faktisk ikke, det er i orden at snakke sådan til nogen, om man kender dem eller ej, eller Facebook eller noget. Så jeg tror egentlig gerne, jeg vil sige noget lidt klichéfuldt til den person. Altså, tal til andre, som du gerne selv vil tales til. Og jeg ved godt, det er svært, når man sidder derhjemme ved tastaturet, og ved tastaturkriger, og gerne vil skrive din fede nar til en, man ikke kender inde på internettet. Jeg ved godt, det er svært. Dertil tror jeg bare, jeg vil sige noget. Gert altid sagde til mig, hvis du rigtig gerne vil, så kan du godt. Ja, det var skønt. Da jeg fik sklerose, der havde jeg mig sådan et job inden, hvor jeg kørte truk på et lager. Jeg hyggede mig meget med det. Det kunne jeg så ikke have mere, du ved, fordi mit øje satte sig fast, og jeg blev vildt klog. Ja. Nu skal jeg noget mere med dit liv, sagde de. Så jeg røg op på kommunen. De skulle simpelthen se, hvor meget jeg kunne arbejde nu. Jeg skulle i sådan noget arbejdsprøvning. Og når man får at vide, hvor meget kan du arbejde nu, så er man jo meget sådan, det er nok ikke så meget. Av min læg, kan jeg mærke. De sendte mig ud i sådan noget, jeg skulle arbejde med autistiske voksne, og det er sådan en ret spændende job. Det, der bare er lidt af med det job, det er, at det godt kan være lidt svært som ny at se, hvem der er borger, og hvem der er kollega, simpelthen. Min allerførste dag derude, der står og siger til en eller anden, så Anders, skal du være sød og komme ud fra kontoret, din lille bandit? Jeg hedder Torben, jeg er din nye kollega. Slip min arm, hvad fanden laver du? Ja, sikke en fantasi. Løb du ud, Anders. Ja, du fjoller igen, din bandit. Ja, en af pædagogerne sagde til mig den første dag, jeg var der, så sagde hun, noget du lige skal være klar over, når man er sådan en ung, flot fyr som dig. Jeg lover for, det er noget, hun sagde, det er ikke noget, jeg selv har. Der er nok nogle af borgerne ude, der kommer til at lægge an på dig. Du skal ligesom bare lukke det ned og sige, at det kan ikke lade sig gøre og sådan noget. Ja. Jeg kan huske, at jeg begyndte at gå og øve mig. På den hårde udviklingshemmede kvinder, der ville have et stykke mål i Ostenesco. Så nej, det kan ikke vi også to. Og hvad med ham pædagogen nede for Blåstue? Er han ikke med dig? Og det er ikke mig, det er dig, der er handicappet. Det er der, hvor det ikke kan lade sig gøre. Ha' en god dag, mand. Jeg er lidt usympatisk, ved jeg. Nu må jeg godt lide den joke der. Ja, jeg fik faktisk lidt smag for det der pædagogiske fag, og jeg endte med at starte ud på pædagoguddannelsen. Fordi mit snit ikke var højt nok til det, jeg rigtig ville. Ligesom alle de andre, der går derude egentlig, men... Nå, det er bare lidt som om ude på pædagoguddannelsen, at det er en masse samlet med knuste drømme, der bare kigger på hinanden.
Vi skal bare passe børn resten af livet, Carina og Carina og Carina. Altså. Ja. Wow. Ja, der går ikke så længe, før man er startet ude på pædagoguddannelsen, før man skal begynde i praktik. Og der er rigtig mange fede steder, man kan søge faktisk, hvis man kan lide børn. Yes. Jeg ser lidt noget lort. Jeg skulle selvfølgelig i praktik i en børnehave. Jeg tror, jeg havde været i den der børnehave i 2 minutter, for der står et eller barn, og en kvinde udgiver sig for at være hans mor, og spørger, om jeg ikke vil med hen til vinduet og vink. Og det ved jeg ikke, om jeg vil. Altså, man vil jo gerne gøre et godt indtryk, så man tager det der barn i hånden, og det er en lille smule ulækkert, men altså... Vi kommer hen til det vindue der, og kigger på den mor, der står ånder ind i vinduet, mens hun tegner hjerter. Og jeg står bare sådan her, hej. Jamen, det er simpelthen så mærkeligt, også fordi det der vindue, det snukker højt. Så er det bare et voksen menneske, der laver hjerter til et andet voksen menneske. Det ikke rigtig kender. Og jeg aner ikke, hvad jeg skal snakke med den lille dumme dreng om. Så det bliver bare hurtigt sådan noget. Nå, hvad så? Er dine forældre skilt, eller hvordan er det? Moren var ret lækker. Vi kom sådan ind på stuen med ham drengen der, vi var alene derinde, og lige pludselig skal jeg høre et lille barn, der siger, jeg er færdig. Og det ignorerer jeg lige, simpelthen. Det er ikke overskud til at mærke. Indtil der er en far, der sådan lidt insisterende siger, der er faktisk et barn derude, der er færdig, kammerat. Og har sådan lidt, det er ikke mit barn, så... Hvorfor henvender du det til mig, altså? Sin nørd, mand. Ja, jeg bliver jo selvfølgelig nødt til at gå derude og ud på det der toilet, der sidder den der lille 3, 4, 5, 6, 7, jeg ved ikke, hvor gammel han er, og spreder sine børneballer af bedste evne, ikke? Og man kan bare lugte, det er sådan noget lort, der primært lavede brusiner og toastbrød, altså, rigtig børnelort. Altså, det tørre, den er dreng. Altså, de sparer så uendelig mange penge på de skide institutioner efterhånden, ikke? Det er muligvis klodens billigste toiletpapir. Man er så bange for, man som mandlig pædagog siger, du er ikke med vilje, den finger. Røg det op. Andet end man lige kan sige, dit barn har ikke feber, det kan jeg da mærke. Perfekt. Oh. Er I pædagoger? I er bare ikke til børn. Ej, det lød lidt klamt. Det klipper vi ud. Klip det ud, for helvede. Klip det ud, mand. Eller kan du klippe det sammen, så lyder det, som om det er dem, der... Og så jeg siger, kan vi lave noget, hvor jeg siger, ej, er I til børn? Kan du få det? Hvis du også måske virker overrasket, og så bunder det sidste, eller... Ej, tænk at indrømme, er I til børn? Ad. Ja, så er den der. Ej, er du også til børn, sagde du? Sagde hun. Nå. Ja, vi kan jo fat i dig igen, men... Men er du også til børn? Hvad fanden snakker vi om? Nå, min storebror, han hjælper fuck meget, da jeg var oppe på kommunen, og også var startet med på pædagoguddannelsen og sådan noget, og han var sådan i perioder næsten en tredje forælder for mig, og... Han er virkelig sød, og nogle gange, når jeg sådan tænker over det, så forstår jeg det ikke rigtigt, fordi, du ved, jeg har altid været en picky irriterende lillebror. Jeg kan huske, hver gang jeg mødte ham, så prikker jeg i maven, hvad er dit fede svin? Du har også fået det grimme navn af mor og far, Sebastian hedder han. Man skal sige det sådan, ellers er det et udmærket navn. Min far var nogle gange med på den sådan, din tykke rødhåret, Sebastian. Så står han sådan, nej, pis, jeg er også blevet rødhåret. Det sjove er, at han er ikke rødhåret. Han er farveblind. Mig og min far er blevet enige om, bilde om det ind. Nå, du var... Nå, det kunne du da lige. Det er da okay. Jeg har en vand mere, hvis det er det. Hvad hedder du? Per. Okay, Per. Nej, det kan du ikke. Ja, jeg synes, det er et pænt navn. Det er sådan... Det er en skala på 40, er det... Lige udenfor, tror jeg. Ej, det var ikke pænt, tak. Jeg ved ikke. Så meget grin de heller ikke, det. Kan du også lide børn? Nej, okay, Per. Nej. Men jeg...
Det må jeg undskylde. Nok mest til dig, Per. Ja, tak for lån. Det tror jeg godt, du kan klippe ind i det med børn, egentlig. Tak for den sidste, Per. Nu bliver det perfekt. Men inden jeg fik sklerose og sådan noget, jeg tror egentlig aldrig, jeg havde været så meget på hospitalet før. Jeg tror, jeg havde været på hospitalet 2 gange i mit liv. Anden gang var, da jeg en sommer blev involveret i et biluheld. Jeg sidder som passager i min kammerats bil, som jo også hedder Oliver. Jeg sidder og spiser en dejlig position kold skål i aften med, det kan jeg godt lide. Ja. Så kommer der en bil kørende med, hvad jeg vurderer, med 80 km i timen. Bravende ind i os. Det der kold skål, det røvede over det hele. Jeg når lige at høre min kammerat Oliver sige, ej, alle de dejlige kammerjunker. Ja. Det er sindssygt vildt. Altså bilen, der når rundt 3 gange. Og jeg må indrømme, jeg ved ikke helt, hvorfor vi tæller. Det er Oliver, det viser et kæmpe overskud, der bare sidder 1, 2, 3. Ja, det er sindssygt vildt. Altså, ambulancen kommer og sådan noget, og det første, de siger til os, det er, at det er rigtig vigtigt, at de kigger lige ud, hvis der er sket noget med nakken. Og der må jeg indrømme, at jeg lige får smugkigget over på Oliver, som også er skildret. Han har ret svært ved det. Vi kommer på hospitalet, og jeg siger, at der er simpelthen intet sket med mig og sådan noget, men vi skulle tjekkes alligevel. Der er en form for overbookning på hospitalet den her dag, så vi skal tjekkes inde på samme stue, simpelthen. For at skabe lidt privatliv for os, så laver de en form for skillevæg. Jeg vurderer til at være en læge, der holder en kittel op, der har været til os. Jeg bliver så færdig med at blive tjekket, går forbi den der dumme kittel, og så kan jeg se min kammerat Oliver stå foroverbøjet. Jeg ved altså, hvor lægen har 2 fingre op i numsen på ham. Og der får vi øjenkontakt. Så meget som han nu kan. Og jeg kan bare se en øje på Oliver, og han marker han af. Den her historie, den bliver aldrig fortalt til nogen. Vi kommer ud i ventelokalet, hvor hans far meget sødt er mødt op, og hans far spørger Oliver, er der sket noget? Og Oliver siger, nej. Og jeg siger, ah. Der er sket lidt. Der skete det for mig. Jeg gik ikke så længe på pædagoguddannelse, fordi jeg begyndte simpelthen at kunne leve og optræde med stand-up. Og det var sindssygt fedt. Det var min drøm og sådan noget. Så skete der det lidt kort tid efter, der udbrød en lille bitte pandemi. Som gjorde det en anelse svært at leve af at underholde mennesker live. Og min læge ringede også til mig, da det var, og sagde sådan, vi ved ikke, hvordan sklerose og corona reagerer sammen, så isoler dig. Så jeg tog det meget seriøst. Jeg isolerede mig i 15 dage. Jeg græd på anden dagen, det var lidt hurtigt, og jeg blev virkelig ensom af det, men jeg var også single i den periode, jeg tror, det var derfor. Så jeg kunne huske, jeg lovede mig selv som en form for gulerod, at når jeg ligesom kom ud af den der isolation, så ville jeg oprette Tinder, som form for præmie, simpelthen. Den mand med meget selvtillid, jeg tænkte, det kan kun blive grineren. Men det viste sig at være en okay idé, fordi jeg begyndte ret hurtigt at se en kvinde på 30 år, og det, I sådan lige hurtigt skal vide om mig, det er, min ekskæreste er 19 år, og jeg er ikke 19. Jeg er klam. Så det var bare ret vildt for mig at se en på 30, når jeg ved, at min ekskæreste er 19. Altså, der er jo nærmest en helt lille kæreste imellem, jeg har misset. Men når en på 19 blev syg, så kunne hun godt nogle gange overdrive lidt, hvis der var et eller andet. Sådan, ej, jeg er lige ved at dø og sådan noget. Jeg kan huske, når det var. Jeg var helt glad. Hun er 19 år. Hendes krop virker. Der sker hende ikke noget. Så bliver hende på 30 syg, overdriver lidt. Ej, jeg er lige ved at dø. Så bliver man kraftedeme med ops. Altså, hvad fanden skal man gøre? Man kan ikke ringe til hendes forældre. De døde jo. Altså, kører flex, der fik overhovedet på det her tidspunkt. Altså, man går i panik. Så sker der det på et tidspunkt, vi ender i noget samleje. Så man vælger hun at kalde det et ord for hendes tid. Og vi ligger i den der helt normale missionær, du ved, jeg er 27 år på det tidspunkt, jeg kravler rundt, jeg står på hænder på et tidspunkt for bare at blære mig, og lige pludselig får hun krampe. Og sådan, hvad fanden sker der? Hvordan kan du få krampe i benet af at ligge ned? Og hun sådan, ej, jeg er nødt til at rejse mig op og sådan noget. Jamen altså, hvordan vil du strække ud? Dit ben kan ikke blive mere strækt. Jeg tror bare, du er nået til en alder, hvor man konstaterer, det er bare sådan, at det er. Så kan du bare samle mig videre, unge mand. Men hende på 19, hun var sød. Jeg var også glad for jer, da vi var sammen, tror jeg, men jeg er jo ikke sammen mere, så glad var jeg heller ikke. Men
jeg var skide misundelig på de der nye par, nogle gange føler, man kan møde, der har den der med, sammen er vi stærkere, sammen kan vi alt, sammen skal vi ud og erobre hele verden. Fordi med hende, sådan er det overhovedet ikke. Kan I huske om manden, der løb et maraton med sin handicappede bror i en vogn ved siden af? Det var meget sådan, jeg havde det. Skulle jeg på en eller anden måde. Og vi irriterede mig også, fordi der var nogle ting, jeg ved ikke, om I kender typen, der ikke kan se en film, uden at opdage, at en af skuespillerne i filmen hedder det samme som dem selv. Og så nødt til at udbryde sådan, ej, hvor sjovt. Hun hedder også Camilla. Ligesom mig, uden for filmen. Ja. Og kan du se, Camilla er også helt retarderet inde i filmen der, ikke? Ja. Luk røven, altså. Brugte hun også altid det der udtryk, nå, det er da ikke helt forkert, og det irriterer mig, for det er altid noget, folk bruger, når det er helt forkert. Det er altid sådan noget, hvad er du, 23? Nej, 22? Nå, det er da ikke helt forkert. Jo, det var helt forkert. Så jeg lægger til matematikeksamen og siger, de bliver 5. Nej, 4. Nå, det er da ikke helt forkert. Jo, Claus, du er dumpet, og du skal fuck ud af lokalet, din kæmpe nørd, ikke? Eller nørder du ikke, men gå nu ud, seriøst. Altså, pisse irriterende. At den første date, jeg sådan inviterede hende på netten ud på, der inviterede hende i zoologisk have, fordi det kan de små godt lide. Og... kan du klippe det ind, så Per siger det? Det gjorde jeg. Og... jeg gjorde det også, fordi jeg kender en dyrepasser inde i zoologisk have, så jeg synes, det var sådan lidt sejt. Det kan jeg så godt mærke, det er det ikke, men... men nej, min dyrepasserven gav mig sådan lidt ekstraordinært lov til at håndfodre en giraf derinde, ret vildt at få lov til at prøve. Han går rigtig mod at fortælle mig sådan der, Oliver, nu skal du huske at gå stille hen til den og fodre den med flad hånd, for ellers så bliver den bange. Jeg bare husker tænkt, den er 11 gange større end mig, eller sådan noget. Men omvendt, så kan jeg bare godt forstå det, hvis der kommer en edderkop hen til mig med en kvart banan. Hun er herinde i dag. Det er så dejligt at se dig igen. Ja, det... ja, det positive, der ligesom sker, når man er kroniker, og der udbryder en pandemi, det er jo... Altså, jeg kom sindssygt langt foran i køen til at skulle vaccineres mod covid. Og da jeg kom ind i køen, så går det forholdsvis langsomt. Jeg finder ud af, at jeg er sammen med kvinder på 75, men jeg er kommet så tidligt ind den dumme kø. Jeg står ved siden af en ældre dame, der hedder Connie med C, fortæller hun, som jeg synes er en lidt mærkelig information at komme med. Vi står der ret længe. Man er mærkelig, hvis man ikke bonder, så jeg prøver at starte en samtale op. Sådan, nå, hvad så, Connie? Barnaby? Fed serie, hva'? Leverpletter, har du også problem med det, hva'? Nå, okay. Er dine hænder rynket over vand? Grineren. Sindssygt. Ej, hvor vildt. Sindssygt, Connie, mand. Men jeg blev jo ikke så længe sammen med hende på 30 der, så jeg datede videre på Tinder, og... der er nogen, der bruger Tinder, kan man høre. Hej, Tinder-dates. Men det gjorde jeg, og jeg... Du ved, når man har sklose og ens balance, kan jo godt være lidt fucked en gang imellem. Og jeg husker, jeg var på sådan en date, hvor det egentlig var gået rigtig godt, lige indtil vi skulle skille taget ind i sådan en lyskryds inde i København. Så lige da jeg krammer en farvel og går ud på fodgængerfeltet, så snubler jeg sådan over kantstenen og smadrer mine hænder ned i fortovet. Og inden der daten, hun er mega sød, løber over for at hjælpe mig op. Og så kan jeg nærmest ikke forklare, hvad jeg gør, men så skynder hun bare, rejse mig op og løb videre. Som om, så er det ikke rigtig sket. I samme øjeblik, så opdager jeg, at jeg har fået 2 kæmpe sår midt i begge håndflader. Mens der er en fremmed mand, der går forbi mig og siger, øj, okay, god påske alligevel. Jamen, så går det jo op for mig, at jeg har fået 2 kæmpe sår midt i begge håndflader, midt i en kristelig højtid. Altså, jeg er jo en lille Jesus-ekskremist, altså. Og så bare det vildeste, det er det første, han tænker, hold op, han fejrer påske, han vil. Nej, jeg gør det ikke, altså. Kæft, hvor du mærkelig, mand.
At jeg havde været op hos lægen, fordi jeg havde haft nogle ekstraordinært, hårde smerter i mine ben. Og så giver han mig noget smertestillende, og så siger han på vej ud af døren, nu er du bare lige hurtigt, I skal huske med det her smertestillende, Oliver. Det her, det godt gør musklerne lidt slappe. Så du skal bare lige love mig, simpelthen, når du skal på toilettet, så husk lige at gå på toilettet. Yes. Jeg tænker, skal jeg huske at gå på toilettet, Preben, når jeg skal gå på toilettet? Det har jeg gjort hele mit liv. Det skal jeg nok kunne klare, men tak for bekymringen. Og jeg tænkte egentlig ikke mere over det, indtil jeg på et tidspunkt var på sådan en dejlig Tinder-date. Vi sidder og spiser to af de der taquitos og 7-Eleven, jeg giver. Så lige pludselig kan jeg mærke, at jeg skal slå en lille bitte brud. Og så kan jeg bare mærke, at jeg ikke slået en lille bitte brud. Jeg er lige skidt i bukserne. Og nu ved jeg ikke, hvordan I reagerer som mennesker, når I skider i bukserne for en menneske, egentlig gerne vil imponere. Jeg går sådan okay meget i panik. Så rejser mig op og løber hen til en café så hurtigt, som man nu kan, når man prøver at lægge skrementerne tilbage i bukserne. Så jeg skal fucking låne jeres toilet. Så vi er super kede af det. Vi låner kun ud til betalende gæster. Jamen, det er noget lort. Få lige på at gøre mine penge på Tugitos. Og jeg går også lidt mere i panik, fordi hende daten, hun står lige bagved. Hun må fuld lugten, eller jeg ved det ikke helt. Så vender jeg mig om til en og siger, at det har været skide hyggeligt bogstaveligt talt egentlig, men jeg skal fucking hjem. Så hopper jeg ind i en taxa og på passagersædet, som også er lidt dumt, når man har skidt i bukserne og sætter sig lige ved siden af ham. Der er tre andre gode sæder, jeg kunne have valgt, ikke? Men så jeg bare kører fucking hjem, eller... Eller jeg tror, at man har adresset, ikke? Så det bare sætter mig ind. Så er det sket igen, Oliver! Vi kører hjem. Så måske lige... Så kører vi. Jeg tror, vi har kørt i sådan noget halvandet minut. Vi er nu lige ude på motorvejen. Og så på sådan en helt akrobatisk vis åbner han alle fire vinduer på én gang. Jamen nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har kørt med ét vindue åbent på motorvejen. Det larmer pænt fucking meget. Fire vinduer. Man nærmest ikke holde ud. Der er fuldstændig stille med meget taxichaufføren. Vi sidder bare og kigger stift lige ud i luften. Der bliver ikke så en stor ingen til venstre ned. Fuldstændig stille. Havde det bare været Jylland, så kunne give markerne skylden. Sagt, ej, hvor det dufter af penge, hva'? Det vildeste ved den her historie, det er, en uge efter, så bollede vi. Altså mig og daten, meget taxichaufføren, og slet ikke... Nej. Så der havde den vildeste slutning på historien. Og jeg siger mig ellers tak til en fyr, der får lav løn. Jeg knibede mig op af køleren. Tak for turen, min ven. Jeg skal op og skifte bukser. Jeg kan huske, jeg fik min første kæreste, da jeg var 14 år gammel. Hun var også 14. Vi var ikke sådan, jeg lavede dengang, jeg tænkte, hvad er man en på 8? Nej. Jævnalderne, og begge to jomfruer, hendes far gjorde rigtig måde at fortælle, når jeg ligesom var derhjemme, han ikke ville have, jeg sov der. Jeg var bange for, vi bollede simpelthen. Det er ret nok, det var meget mine tanker i den periode. Jeg glæder mig super meget til at bolle første gang. En dag, så kommer hendes far hen til mig og fortæller, at nu skal deres stue males. Og hvis jeg hjælper til med at male den her stue, jamen, så kunne jeg jo få lov til at sove derhjemme. Altså, det er en utrolig fin forhandling mellem 14 og en 51-årig mand, hvor vi ikke så ved, hvad det handler om. Det er fisse simpelthen. Altså, problemet var lidt, at han er gammel med at sælge sin datter for at få malet en stue, jo, altså, ikke? Jeg er ikke malet, ikke hvad det koster, 3-4.000 eller sådan noget. Jeg er heller ikke menneske, handler mig umiddelbart billigt. Altså, helt ny, frisk jomfru der. Det er også bare heldigt, at han ikke har haft ringet til en rigtig maler. Så jeg har ikke som sådan råd, men har jo lidt alligevel. Eller på en eller anden måde, så jeg været lidt klogere allerede dengang til, hvor du malte carporten. Jeg ved bare, hun havde en ret pæn lillesøster. Altså, I skal vide det her, for at komme fuldstændig op. Første gang en af mine kammerater spurgte, om jeg ikke ville hjælpe til med at male stuen i hans syge lejlighed. Så jeg gider lukke røven, de klamme svin, mand. Sådan ser jeg da slet ikke. Til sidst vil jeg sige, Tinder virkede for mig, fordi jeg mødte en pige, jeg blev kæreste med. Hun hedder Maja. Hun er advokat, og jeg laver det her, så det er sådan lidt... lidt et mærkeligt match. Jeg må nok også indrømme, intelligens ud på os er ret forskelligt, fordi... Altså, vi har på et tidspunkt sådan en diskussion, hvor bølgerne går lidt højt, hvor hun siger lidt provokerende. Skat, vil du gerne have, at jeg skruer lidt ned for ligestallet, eller hvad? Som om jeg ikke forstår, hvad skrue ned betyder. Det er en fed idiot, man. Altså, kæft for dig, hun greb, man.
Jeg kan godt beskylde mig for at være jaloux, og det er også irriterende. Fordi, du ved, det er jo ikke noget særlig fedt karaktertræk, man kan have at være jaloux. Og jeg synes også, hun er lidt selvforskyldig, det fordi hun på tidspunkt fortæller mig i sådan en stille stund, vi har sammen, at hun, inden vi mødte hinanden, havde været på en ferie i Italien. Hun har rigtig haft tykket sig, hun har mødt en eller anden italiensk bartender. De, ja, han har været en dygtig dreng, kan høre på historien. Han har bollet en godt, og... Jamen, jeg kan bare huske, at jeg tænker, hvem er det, du tror, du snakker med? Hvad er det, du tror, min reaktion vil være? Nå, ej, hvor grineren. Hvor pikken stor, altså. Senere samme aften, så har hun lavet hjemmelavet ravioli til os. Altså, det kan jeg bare mærke, det skal ikke noget af. Du spiste en klamme ravioli for dig selv. Så kan jeg bare mærke, nu boykotter alle italienske råvarer for en periode og går ned og bestiller en pizza i stedet, for jeg gider det ikke, altså. Jeg mødte jo Maja på Tinder, og det kan godt irritere mig lidt, fordi du ved, altså det er en fucking dårlig historie, jeg skulle fortælle til hendes børn, hvis vi skulle få det en dag. Når vi mødte hinanden på Tinder, nå okay, han en god dag, far. En lorte historie. Fucking nederen, mand. Fordi for eksempel mine forældre, de mødte hinanden på en ret fed måde. Min far er rumæner og var professionel tennisspiller som ung. Min mor var i Rumænien ind og se en tenniskamp. Efter kampen, så mødes de. De tager på date. De hygger. De fjoller. Min far fortæller en joke. Min mor griner, selvom hun ikke forstår rumænsk. Hun er godt opdraget. Og et halvt år efter, så bliver de gift. Flytter til Danmark. Får to børn. Da jeg hørte den historie, så tænkte jeg to ting. Min mor, hun er golddigger. Og det er en fucking fed historie. Fordi hvad skulle jeg fortælle, hvis mig og Maja fik børn? Det var sådan, jamen, jeres mor var mit sidste superlike. Altså. Sikkert for Tinder Gold, så I så slet ikke været her i dag, altså. Og ikke en historie. Vi er flyttet sammen nu, og det er skide dejligt. Vi bor tæt på sådan et lille skovområde, og så hun er sådan en ret sporty pige, så kommer hun hjem fra sådan en løbetur. Og så finder vi ud af, at hun har en flå tinde på inderlåret. Den kan hun så selv fjerne, som for at være supermenneske. Jeg bliver nu dikteret, at jeg skal kigge efter flåter de steder på kroppen, hun ikke selv kan kigge. Og jeg må indrømme, min første tanke er, at det ikke er en spændende dag, jeg har foran mig. Jeg glæder mig super meget. Jeg har altid troet, at manden i gynekologer havde et ret fedt job. Indtil jeg sådan selv ligger der, du ved, kigger direkte ind i Østersen på hende, ligger og kigger efter flåter. Ligger blader i hudlag, ligger bare ingen flåt, ingen flåt, ingen flåt, ingen flåt. Snakker bare meget om, man ikke vælger at være homoseksuel, ja. Tror vildt, der er nogle mandeklore, der har haft nogle lange dage på jobbet, der tænker, altså jeg vælger noget andet, Torben, nu, det har det helt mærkeligt. Vi havde voksenleg på et tidspunkt, samleje simpelthen. Vi hyggede os rigtig, og jeg fik at vide, at jeg er en dygtig dreng, ret hurtigt i forløbet. Jeg gjorde det simpelthen godt. Dog på et tidspunkt bliver jeg dikteret, at jeg skal gå ned i en skuffe efter en form for hjælpemiddel. Og op ad den, så blev det for meget. Ja. Det. Ja, men det kan vi ikke. Han var herinde, han håbede, jeg var single nu. Nej, så skrider jeg. Jeg havde regnet med at knip. Det er også kun skide, det er nok det. Det kan man ikke vide. Vi hygger os. Vi har voksenleg. Samleje, ikke? Og jeg får at vide, en dygtig dreng, dog på et tidspunkt bliver dikteret, at jeg skal ned i en skuffe efter en form for hjælpemiddel. Og op ad den skuffe kommer der en dildo på størrelse med en halv arm. Altså, hvor jeg var med andre mænd her i lokalet, det er ikke et hjælpemiddel. Det er en konkurrent. Og jeg er lige blevet udkonkurreret, kan jeg mærke. Hvorfor den egentlig er sort? Og så er hun sådan meget sød og siger, slap nu af, skat, den er næsten lige så stor som din. Altså, hvor har det sådan, hvad fuck, ved du om min dildo, mand? Altså, har vi intet privatliv længere? Men det er det. Når man har sklerose og sådan noget, man er tit til sådan nogle konsultationer med lægen, hvor man lige kan høre, hvordan det går, eller spørge om et eller andet. Og mig og Maja er nogenlunde jævnaldrende, så for hende er det meget sådan noget med børn, hun tænker på. Hun er så med til en i de der konsultationer, hvor hun spørger lægen sådan, om, hvad hvis jeg gerne vil have børn med Oliver, hvordan er det, og sådan noget. Og lægen kigger helt forvirret på hende sådan, jamen så er det noget, du skal snakke med Oliver om. Og helt forvirret. Jeg er også helt forvirret, jeg er med hjemmefra, så hvis du er ude det, skal, så må du spørge Preben om mig deroppe. Det er spændende at se, hvad fremtiden bringer.
Men til hendes forsvar, så er det også lidt, fordi jeg altid har sagt, at jeg ikke vil have nogen børn. Og jeg kan huske, da jeg fortalte det til hende, så var hun meget sådan, nå, jeg havde bare altid tænkt mig, at vi skulle have en i slut 20'erne. Og der kan jeg bare huske, at jeg tænkte, jeg tror simpelthen ikke, det er lovligt at adoptere nogen på den alder. Det tror jeg bare ikke, man må. Det her, det er Kenneth. Han er 29. Han er vores nu. Så. Ja. Han er så også uddannet tømmer. Han er ikke klar til det. Så. Må jeg låne bilen? Og, må vi ikke se jeres nye knægt? I kan ringe til ham. Han har sit eget tømmerfirma, altså. Snakker jo ikke med ham mere. De bliver så hurtigt store. Så tror du, han kan hjælpe til med at melde stuen fredag? Giv dig aldrig en kæft, mand. Det er ikke i orden, altså. Men op til en i de der konsultationer, så fik jeg videre lægen... at jeg skulle stoppe med at ryge og røge cigaretter. Og han sagde, at det er simpelthen farligt, når man har sklerose. Og det er ikke noget, jeg behøver at fortælle til jer. Altså, I ved jo godt, at rygning i sig selv ikke er farlig, men kombinationen af sklerose og fuldstændig dødsens, ikke? Altså, instant kill. Men jeg vidste det ikke, så jeg sagde, nå, okay, jeg troede ikke. Men, så jeg skulle stoppe med at ryge, og det gjorde jeg ved hjælp af sådan nogle nikotinsprays. Kender I dem? Ja, en. Fedt, jeg forklarer lige. Der er en, der hedder det. Men jeg har stoppet ved hjælp af det. Det er sådan noget, du sprøjter nikotin ind i. Ja, der er en, der ryger rigtigt. Bare at høre om rygning, så begynder man at hoste. Men så jeg begyndte at sprøjte det der nikotin ind. Og noget, der står allerøverst på indlægssedlen, det er, at du får hikke af at bruge det. Og det var rigtigt nok. Jeg fik hikke de første 14 dage. Jeg fik bare hikke. Og noget, du ret hurtigt finder ud af, når du er et voksen menneske, der begynder at få ret meget hikke, det er, du skal bare nå hikke en gang, så bliver alle omkring dig med et gjort til eksperter i, hvordan du mister dit hikke igen. Altså, man når bare lige at sige, hæ, så er der ingen ved siden af, og jeg siger, åh! Nu skal du stå på et ben og drikke det her vand og holde den her grankogle i aften med. Står man bare det bedste, man har lært. Og hvis trækket så ikke virker, så er der ikke noget galt med trækket, så lader du holde grankoglen lidt underligt, altså. Skulle der have på højkant, eller hvad? Nå. Man kan også gå ud i offentligheden, gå og hygge lidt for sig selv, have en dejlig dag. Hed, kommer der en fremmed forbi, der gerne vil hjælpe dig, lige siger, bah! Bliver man ikke chokeret, mister sin hikke, bliver chokeret, man har mistet sin hikke, og så får man hikke igen. Så står man der, hed, led efter en gangkogl, det har man lige hørt virker. Fan, så fucking irriterende. Jeg har stoppet med at ryge. I hvert fald, hvis min kæreste er herinde. Ja, jeg er fyldt 30 nu. Jeg er faktisk lige her for fem dage siden, tror jeg det var. Ja. Det havde jeg ikke lige regnet med, men det okay. Jeg troede sgu ikke, det ville ramme mig. Det gjorde det lidt alligevel, fordi jeg begyndte bare at tænke sådan der. Altså, jeg er jo ikke sådan rigtig gammel, men jeg kunne virkelig godt mærke det der med, at jeg ikke var 18 år længere. Det kunne jeg helt vildt godt. Fordi jeg kunne bare mærke, at jeg var begyndt på sådan nogle mærkelige ting med alderen. Jeg var begyndt på sådan noget med at gøre mig klar, inden jeg skulle stige af bussen. Altså, det har jeg bare aldrig gjort før. Så sidder jeg bare der, helt glad. Hov, så er der to stop tilbage, så tager jeg lige tasken op. Nej, det er ikke endnu. Bare vent. Det er det mærkeligste. Jeg begyndte at viske, når jeg bød mine kammerater på et eller andet derhjemme. Det kunne være, hvis jeg så en dejlig film i sofaen, så rykker jeg mig lidt tættere på. Det er jeg også glad. Der er et lille glas cola til dig ude i køleskabet. Kom så. Kom. Ja. Afsted med dig. Min puls begyndte at stige nemmere. Jeg vaskede på et tidspunkt tøj sammen med mig, og så skulle vi hænge det op på sådan en stativ. Så lige pludselig ryger det bare ud af mig. Gud, hvor spændende, om alt tøjet kan være på et stativ. Så jeg bare kan se på hende, det er ikke spændende, altså. Og det er det heller ikke, fordi vi har et ekstra stativ inde i skabet, men... Det er bare det der mysterie med, skal vi tage det ud? Skal vi ikke tage det ud? Altså, følg med i næste afsnit, ikke? Men 30 år, mand, så er man en rigtig mand, tror jeg, ikke? Jeg ved sgu ikke, om jeg er en rigtig mand. Jeg tror, det tidspunkt, hvor jeg tænker mest, jeg er sådan en rigtig mandemand, det er, når jeg står hjemme i min lejlighed og har gæster, og jeg godt kan finde på at sige sådan lidt højt ude i lokalet. Nej, nede i vaskekælderen, der er ikke noget at være bange for. Samtidig med, at jeg tænker i mit eget hoved, jeg overbekræfter mig ikke, der er noget, jeg er bange for nede i vaskekælderen. Der er så sindssygt nøje nede i min vaskekælder. Det første, jeg gør, når jeg kommer ned, det er, at jeg tænder for lyset. Så står der og blinker sådan her. Dik, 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 dik. Og jeg tænker, fuck. Jeg ved ikke, hvad det er, om det er elektrikeren, der også har haft nøjen på. Der kunne lige noget skrue pæren halvt i. Eller om det er morderen, der har skruet pæren halvt ud. Altså, jamen det mest nøjen er jo, når du kommer ned i vaskekælderen, og der så er et andet menneske dernede også. Min første tanke er, han er for at slå mig ihjel.
Det er som om min angst ikke kan forstå, at der skulle være en mulighed for, der er et andet menneske nede, der også skulle være støj. Altså. Men det er også lidt fordi, hvis du er vaskekældemorder, det er det nemmeste, der er. Altså, folk de bestiller tid. Jamen, du kan jo være sådan helt nonchalant omkring dit morderi. Gå der ned en mandag, tjek. Der er en eller anden dum gut, der hedder Oliver, der bestiller tid torsdag kl. 11. Perfekt! Der er tre dage til. Han går op i sin lejlighed, hygger sig, spiser chips, ser morderfilm, jeg ved ikke helt, hvad han laver. Så bliver det torsdag 10:45. Så er det kraftet med dagen. Han har forklædet sig. Nu er det nu. Han pakker en taske, går ned i vaskekælderen, gør sig klar, lægger kniven op på vaskemaskinen, plastikposer, plastikhandsker, strækker ud. Forstår du, hvor vigtigt? Så lige pludselig, så går døren op. Lyset begynder at blinke sjovt. Der er en eller anden glad dreng, der går og fløjter en eller anden klam melodi. Han glæder sig til, at hans yndlingsbukser bliver ren igen. Så kommer han rundt om døren. Så stikker han ham. Stik! Og man kan bare ikke blive sur, som ham, der bliver stukket, fordi folk ved bare godt, der er mor dernede i vaskekælderen. Altså, nej, en skyld, kammerat. Jeg ved ikke, om jeg er en rigtig mand. Jeg har været op og slås en gang i mit liv. Eller, du ved, jeg har fået tæsk en gang i mit liv. Det, der ligesom sker, det er, at jeg er i byen med nogle venner på Crazy Daisy i Ringsted. Af alle steder. Vi er ude at danse, vi hygger os, vi fjoller, og pludselig så kommer der sådan en, I kender godt typen, sådan en træls type med franskbrødrene og armene, der danser ind i os, og det er pisseirriterende. Jeg tænker, skal jeg også sige mine venner, gå ud, træk noget luft, Oliver. Og da jeg er på vej ind igen, så møder jeg den her person, og tænker, nu siger jeg fandme noget. Jeg ved ikke, finde mig i det. Så jeg siger, det der danseri, du gør op og ned af mine venner. Jeg stopper lige nu. Og så sker der noget, jeg ikke lige havde kalkuleret med. Men så slår personen ud efter mig, og jeg er ny, jeg slås, jeg parerer med mit ansigt. Jeg falder i gulvet. Jeg besvimer. Da jeg vågner op, er personen væk. Normalt, når jeg har genfortalt det her til mine venner, så har jeg sagt, at personen var thai-bokser. I virkeligheden, så var hun bare asiat. Kæmpe asiat. Jeg er syg, jo, Per. Jeg ved ikke, om du har hørt. At I skal vide sådan det her show og sådan noget, det er sindssygt fedt, at I er kommet og sådan noget, det er jeg glad for. Og der har også virkelig været hårde perioder i det der med at være kroniker og skulle vente sig til det og sådan noget. Jeg kom på et tidspunkt i en periode i mit liv, hvor jeg begyndte at tænke, jeg håbede virkelig, at min mor var stolt af mig. Og det er en forfærdelig tanke, når det først har spundet sig ind i hjernen. Og det dumme ved min historie, det var, at jeg kunne ikke rigtig spørge hende, fordi hun døde, da jeg var meget ung. Så jeg begyndte at tænke på dengang, hun døde. Jeg var 17 år gammel, og hun var indlagt på Rigshospitalet. Det var første gang, jeg var på hospitalet. Og lægen sagde til os sådan, hvis I skal sige noget til en, så er det nok ved at være nu. Jeg husker, jeg tænkte, hvor er det uretfærdig, at hun ikke lærer mig at kende som voksen, og se, hvad jeg bliver til. Jeg havde storhedsvandet dengang. Også dengang. Og jeg havde samme tanke der. Jeg håber virkelig, jeg vil virkelig gerne have, hun bliver stolt af mig. Så jeg kan huske, jeg satte mig ned ved siden af hende på hendes sengeleje og tog hendes hånd og tænkte, jeg bliver nødt til at gøre hende stolt. Og jeg spillede rigtig meget tennis, da jeg var ung. Så jeg siger til hende, jeg lover hende, at jeg nok skal nå at vinde Wimbledon. Af alle ting. Det værste er, på det her tidspunkt, jeg har ikke spillet tennis i 8 måneder. Jeg har aldrig været længere væk fra at vinde Wimbledon. Jeg ved heller ikke sådan, hvor meget street credit, der ligesom er i det, oppe i himlen for min mor, at jeg kunne sige, hey, Gud, kan du se ham dyvden, der sidder nede på tilskuerrækkerne, der maler helt rød og hvid i ansigtet, der råber, kom nu, Karoline Vosniakke, dit fede svin. Ja, ham, det er min søn. Der er ikke så meget strung i det. Jeg kan huske, jeg sad med min mors hånd, og jeg havde lige lovet hende, at jeg ville vinde Wimbledon. Og hun grinte lidt. Og så klemte hun sådan min hånd og trak sig endnu tættere ind til sig. Og så sagde hun, Oliver, noget du skal vide her i livet og med drømme, det er, hvis man rigtig gerne vil, så kan man godt. Tusind tak, fordi jeg måtte optage for jer. Tak, fordi I kom.
Jeg havde ikke sagt til dem, at jeg ville gå op igen. Det ville jeg nok heller ikke egentlig. Jeg har ikke noget at sige, men fedt nok. Tak fordi I kom, man. Har I hygget jer? Ja. Fedt, Per. Min ven. Jeg er sindssygt rørt egentlig over, at I er kommet, og der er næsten udsolgt. Det er en kæmpe ting for mig, og jeg vil også sige, at det her år har været rigtig vildt for mig, sådan karrieremæssigt, så jeg ser det her som en form for, ja, etappesejr. Ikke Tour de France, men måske, ja, det ved jeg ikke, Danmark rundt, eller et eller andet, hvad? Det er ikke så meget. Det har i hvert fald været fedt. Tusind tak, fordi I kom. Ha' det rigtig godt. I showoptagelsen til Kronisk Sjov laver jeg en bid om en kvinde på 30 år, jeg har været sammen med på et tidspunkt. Og så sker der det forfærdelige, at hendes lillebror simpelthen sidder i publikum. Kør klippet. Det viser sig at være en okay idé, fordi jeg begyndte ret hurtigt at se en kvinde på 30 år. Vi har da ikke boldet, var Miki? Altså, nu må du da stoppe. Jeg har lige et hurtigt klip, I skal se, for det her giver 100% mening. Måden, de tager en prøve af det på, er, at de tager en nål på størrelse med en lille bitte tissemand. Stikker ind, og der var en, der kendte en med en lille bitte tissemand. Det var fedt, du lige rødte din kæreste. Eller hvem det? Det er en fremmed mand. Det er en fremmed mand, du var. Ej, det er ligesom dig. Du har en lille bitte pik. Eller hvad? Nej. Ej, nu får jeg øjen kontakt med dig med en lille tidsmand. Det kan jeg næsten ikke... Hvad hedder du? Miki. Miki? Ja. Ej. Hvad laver du til daglig, Miki? Han kan slås. Han kan slås. Han kan slås. Jeg kunne da aldrig med... Du har jo så lille... Det er lidt underligt. Hvad er det med dig, Miki? Hvorfor... Er det hans søster? At jeg har været... Yes, det bliver et lidt andet show. Det er derfor, du er her. For at ødelægge min karriere, Miki. Ja, det er da meget rart, at hun sådan anbefaler mig alligevel. Altså... Nu giver jeg en øl efter showet, Miki. Det gør jeg. Ja. Ja, jeg giver måske også to øl. Det kan godt være, det er det. Det er jo meget vigtigt, at du holder fokus igennem den her bit. Hold kæft, det er intenst at lave det foran hendes lillebror. Jeg kan næsten ikke være i det skabet. Jeg går herover, Miki.
Og så alt det der med, du ved, jeg var bange for at få tæsk af dig, og nu lige pludselig, så går det op for mig, at måske har han lyst til det. Og han er den langsomste til at finde mig i hele verden. Og den høfligste i verden, der sådan tænker, ej, jeg ser lige showet færdig, inden jeg tæver om. Yes. Jeg begynder ret hurtigt at se en kvinde på 30, der var veninder med Mikis storesøster. De kendte hinanden lidt. Mere er der ikke der. Jeg begynder ret hurtigt at se Mikis storesøster. Det er det, der er med det. For det klap, Mickey, mand. Du må aldrig sætte dig så langt foran.